i opgøret altså mellem nummer 1 i de respektive ligaer, nummer 1 i Norge mod nummer 1 i Danmark. Begge mandskaber er ubesejret. Begge mandskaber har jo vundet 7 nationale titler på de seneste 10 sæsoner. Så kom ikke at sige, at det her ikke er en stor kamp. Det skal altså se at få fat i ham her. Ja, nemlig. Som med store afleveringerne, som vi også ser det her. Det er godt spillet igennem, så kommer der mål. Det er fremragende spillet igennem. Det må vi lade Rosenborg her. Og det er Steffen Iversen, som også scorede mod FC København. I en UEFA Cup-kamp, som lige pludselig dukker op som trolden af en æske. Og det har jo også været et problem gennem hele kampen. Hvor ligger han så? Ligger han så tilbage? Ligger han så frem? Men her må vi også sige, at der er nogen, der tager en lille ferie. Ja, og så denne her aflevering til Rette Prisja. Ganske fortræffeligt spillet videre til Henriksen, der bare spiller den første gang. Det er et fantastisk mål, det her. Men det er FCK's egen skyld. De kommer til at ligge for langt. Som du netop sagde, Carsten. Kjeldbæk får for meget plads. Der skal lægges et bedre tryk på. Der skal være tættere spil på Rette Prisja. Og ikke mindst også på ham her, Henriksen, der er helt alene i kanten af feltet. For et år siden kom FC København bagud nede på Kyberen, fordi Claudio Mia, godt løb, der ikke er sejt med. Dommeren vil afværge, og linjedommeren også. Og så bliver den altså nærmest tidet op her til Damendøj. Forbedring. Ja. Det der. For eksempel Marker spillet, og så er der hul igennem. Damendøj. Grønkær ligger der og skærper lige en mand fra. Grønkær giver en skuldertakling til en af modspillerne. Næste store chance, så kommer den næste gang for Damendøj med det. Så er der plads. Grønkær skal udnytte en ordentlig brøler her. Ja. Davidoff, Grønkær. Ej, ikke godt nok. Den har ikke været ude nu. Pas på, at de ikke kommer til at stå og se fodbold der. Anan. Her. Ej, var det heldigt. Svineheldigt mål. Anan, der trykker af. Den bliver rettet af, og Wieland kan simpelthen ikke nå at reagere på den. Det gynger her på Lerkendal. Pillet med Niels Arne Eggen. Det kan der ikke være nogen som helst tvivl om. Jeg tror, det er Markus Henriksen, som... Men FCK's forsvar sover jo her. Ikke vågne på, at Lystinia har bolden så tæt på mål. Inde i feltet. Og så den her utrolig heldige situation. Ja, Oscar Wendt. Det er godt spillet her, Oscar Wendt. Og der kommer jeg vil herfra. Måske hånd på bolden. Jeg ved det ikke på reduceringen her. Der er hånd på, og der er vel strafspark der, Per. Og den lige, så de er jo selvfølgelig også de to mand, og der er med døje. Ja, der Pritsa til Iversen. Har scoret en gang Iversen. Og meget, meget tæt på en top afslutning. Samtidig må vi se, at en god aflevering igen. Steffen Iversen. Wieland ud. Der skal det reddes. Og det bliver det også derinde. Med Mathias Sanka, inden den passerer målet. Så ligger Hjalte Nørgaard i området omkring buen. Indad skruet. Kommer den er store. Sanka godt op her. Ja. Meget afventende Rosenborg-forsvar her, hvor Hjalte Nørgaard trykker af. De bakker meget lige nu af Rosenborg-spillerne. Kommer ikke helt så hurtigt, men alligevel. Markus Henriksen har scoret en gang. Ikke noget nu. Wieland og der. Og Kenga. Og Kenga. Kvist skygger ham lidt, men han er altså svær at fange, når han kommer op i fart. Det er godt løb her. Ind og snyde stolpe. Hvor er det heldigt der. FC København. Det er så fantastisk godt løb. Mere direkte på forsvaret for afsluttet. Fantastisk løberette Prisja. Super aflevering også. Og så... Ja, så har det været godnat, Carsten. Ja, det havde det. Og nu kan det blive to. Vi har set det før. Han kan tøve, når bolden bliver lagt i et lille felt. Og det gør den her. FC København er tilbage i kampen om Champions League. Takket være veteranen Jesper Grønkær. Du nåede lige at sige det. Han tøver ind imellem den målmand, og det gør han heldigvis her. Ja, jeg gamblede lidt. Ikke sandt? Vi har set det et par gange. Han står derinde med hænderne i vejret. Han flytter sig ikke. Jesper Grønkær får snittet. Han bliver stående. Snyder lige Steffen Iversen også Grønkær her ved at komme højst, og det er en præstation i sig selv. Oj. Og for 1 minut siden, stolpeskud ind og side, kæmpe chance til Rosenborg, og så det her. Det er mavepuster, der vil noget. Det er det lige præcis. Grønkær, som er så trængsel ned omkring Johan Wielands mål.
Ser langt ud. Wieland. Det er godt reddet. Og så mener også rigtig godt afsluttet. Jeg tror, det er Michael Lustig, som får muligheden den sidste i kampen. Nogle af spillerne ser lidt forvirret ud om, hvorvidt der er fløjtet af her, men det er der. Og Rosenborg, vi må nok også sige en fortjent selvfølgelig 2-1 sejr. Ja, det er det.